Henning Hønding. Claus Seidelmann. Nu her, det er jo et kryds for vand, hvor verden skifte. Det er halvsten, der kører igennem, og så er der løber den anden gang. Og ja, måden du kan se det på, det er jo, at den hele sten, der kører igennem her, næste gang, der lapper den over her, kan du se. Det er faktisk ligesom, den går halvt over her. Og det er det, de så kalder for den krydsende kop. Og en kop, det er en halv sten, den kommer i her, den er ikke heroppe, for eksempel. Forbandet de brugte mur i gamle dage, fordi der er jo muret hele vejen igennem her. Og for at kunne få det til at ligge rigtigt, så har de skulle mure ind med de halvsten, som så faktisk er helsten, hvis det skulle være helt rigtigt, hele vejen igennem. Men det var man jo nødt til, for du kan ikke bare kun mure, for eksempel, som vi gør nu, en halvsten hele vejen op her. Det ville jo aldrig nogensinde kunne holde. De var jo nødt til at lave de brede væg for at få stabiliteten om at gøre. Og de har jo ikke haft andet dengang, hvor man for eksempel som i dag kan putte jern ind i hulmure og så videre. Det var det skift.